Det er smart spørgsmål. Kommer det her med nogle steder? Ja. Det sociale miljø, det vil jeg sige, det er noget af det bedste, jeg har oplevet. Jeg gik på efterskole sidste år, så det er måske lidt svært at slå efterskolen, men lige efter efterskolen er Kruse. Fordi det vi gjorde med vores introtur, det var, at vi blev så godt rustet sammen, og vi fik ikke nogen fordomme om hinanden. Så det vil sige, at vi alle sammen var positive, vi var glade for at snakke med hinanden, og der var ikke nogen problemer med det. Altså allerede efter sådan introturen, der var jeg sådan, introturen, det virkelig hyggeligt. Det er der, hvor man tænker, okay, jeg bliver 100%. Altså. Ja, jeg var sådan meget, hvad skal der ske? Det der med, at man ligesom skal klare nogle ting sammen, og de her ting, de skal klares. Og skulle sove sammen og spise sammen og sådan noget, det ved jeg ikke, det gør bare, at man måske får et lidt andet forhold til folk. Så oplever det også folk, når de er lidt sure og trætte, og når de er sådan hyper og glade. Lige nu står vi til et møde, lige nu med musikudvalget, og vi er lige blevet færdige, så jeg vil bare lige vise, hvad det er, vi står og laver lige nu. Hvad skal sige til? Møller, det vil være god musik også. Det skal et mål. Ej! Jo! Det er så, hvad vi laver, når nu er det, vi er sådan fri. Jamen der er for eksempel musikudvalget, som jeg også er med i, hvor vi arrangerer koncerter, som folk kan melde sig til. Der er nogle sportsudvalg, hvor de inviterer til nogle løb. Der har været et på Amager Strandpark med sådan alt muligt, hvor man skulle også svømme og sådan noget. Og der har været her forleden, var der skøjteløb hedder det, hvor der var rigtig mange fra gymnasiet, der var ude. Jeg kunne desværre ikke komme. Men det er sådan noget, der ryster skolen rigtig meget sammen, synes jeg. Og det er rigtig fedt. 2 gange om ugen? Ja, det er det. Ja, det er det. Og det er jo sygt hyggeligt. Yes. Øj. Bare med ryddet op på det sidste, der var. Ja. Øj. Og Tænd. Nej. her er det så. Øvelokalet. Det er rigtig fedt, og det er rigtig hyggeligt. Vi er rigtig tit dernede bare at spille og hygge os. Og det er rigtig fedt ved Kruse. Det er sådan set næsten det fedeste som musikere som os. Musikere. Altså lige fra start, så valgte jeg også Kruse, fordi at jeg synes, det virkede som sådan et, hvor det sådan var en stor sådan familie, eller hvad man siger, sådan et stort fællesskab. Og det virkede ikke som, altså man kan sagtens snakke med forskellige årgange og sådan noget. Og det synes jeg også allerede på første dag. Så er det sådan, bare man gik ned i kantinen, så blev man sådan mødt af smilende ansigter og sådan noget. I stedet for på måske større gymnasier, så var man måske ikke mødt med sådan samme positivitet. Fordi at, så kan de måske heller ikke se, at man er ny på den måde. Men jeg gjorde også bare det, jeg sådan bare startede min klasse, og sådan fik nogle gode venskaber der, og så langsomt også til festerne og sådan noget. Så får man ligesom udbygget det til andre klasser og årgange. Det nåede vi ikke at snakke om sidste gang, men vi nåede at snakke om en tekst sidste gang, som alle kender til, og som er meget normal. Og det er selvfølgelig Therese. Ja, okay. Så er ikke det, jeg tænkte på, men det er blevet for noget. Så. Det bliver dannet af en svamp, der hedder penicillium. Ja. Penicillium er en lille svamp, som danner penicillin. Jamen, jeg synes, det faglige niveau er højt, men godt. Og jeg synes, at lærerne de tager højde for, at ikke alle elever i klassen, der er på samme niveau. Og at vi lige kommer fra folkeskolen, og der er måske nogle ting, vi ikke har lært, som vi burde have lært, og nogle forskellige ting der. Så jeg synes, de tager rigtig godt imod en, ligesom, og prøver at hugge en på, at nu er det gymnasietid, og niveauerne er lidt højere i det faglige, og vi skal til at vende os lidt mere til at lave større opgaver og sådan noget der. Så det synes jeg er rigtig godt. Jeg er ikke nørd Og jeg vil heller ikke kalde mig selv for en nørd. Jeg tror, at det er et sted, sådan, på grund af en høj faglighed, så er der sikkert mange, der går op i deres faglige, altså sådan, det faglige på deres gymnasie, der vælger det her. Og jo, selvfølgelig er der nørd, men det skal der da også være plads til. Og det er der jo alle steder, men jeg synes, der er lige så mange, der er lidt ligeglade. Altså sådan. Ja. Det er meget afslappet. Sådan, der er ikke mange forskellige typer. Mange forskellige typer. Det er, hvilket også lidt som for en selv til at føle, jamen, så er der jo egentlig også plads til mig, ikke? Når der er så mange forskellige. Ja, præcis. Det er det, der er virkelig plads til alle.